Hej, velkommen til. Det her er video nummer 5, og som sagt i alle andre videoer, det her det er ikke en erstatning for din teoriundervisning sammen med din instruktør, ej heller din teoribog eller den DVD, der følger med. Så det her er tiltænkt til et supplement, så du kan få rigtig godt styr på din teori og få en bedre forståelse for, hvad er det, vi taler om i de enkelte ting. Det vi skal tale om i dag, det er lidt om sikkerhedsstop. Hvornår holder vi sikkerhedsstop? Hvorfor er det vigtigt at holde sikkerhedsstop? Lidt omkring nøddekompression. Altså, hvad skal vi gøre, hvis vi har overskredet de tider, som vi må dykke? Hvad skal vi så holde af ekstra stop? Vi skal snakke lidt om forholdsreglerne ved dykning i bjerge, altså højtliggende søer eksempelvis, eller flyvning hjem fra en charterferie efter noget dykning. Vi skal også prøve at arbejde lidt med vores tabel, som er opgaven hedder sig, at vi skal finde kortest mulige overfladeinterval. Og til forskel fra den, vi så i video 4, så er der nogle ubekendte, som vi skal prøve at lære at finde i den her tabelopgave. Derudover så vil vi snakke en lille smule om, hvad en dykkercomputer kan gøre for dig. Så jeg håber, du er klar. Vi går i gang. Hvornår skal vi lave sikkerhedsstop? Her i Diving 2000, der siger vi, at vi laver sikkerhedsstop på hver evig eneste dyk. Det er for, at vi er en sikker dykker, altså en safe dykker. Vi holder et sikkerhedsstop netop for at begrænse vores opstigningshastighed. Så når vi stiger op mod lavere vand, så holder vi et sikkerhedsstop på 5 meter i 3 minutter. Det er noget, man bør gøre på hver evig eneste dyk. Men der er også nogle steder, hvor man skal gøre det. Og det skal du for eksempel, når du dykker til 30 meter eller dybere. Så er der indlagt et sikkerhedsstop altid. Dermed også, når du dykker inden for de tre mætningsgrupper før grænsen. Det er alle de grå felter på din tabel. Så er dit felt på tabellen grå, så skal du holde sikkerhedsstop. Sidst, men ikke mindst, der hvor tabellen er sort, kommer du ud i et af de felter, for eksempel 18 meter i 56 minutter, det felt det er helt sort, og der er du mætningsgruppe W, så skal du selvfølgelig holde sikkerhedsstop. Vi kiggede på i sidste modul, at der var nogle specielle regler, specielt når man er W, at der skal du holde noget ekstra overfladetid. Men husk, når du dykker til 30 meter eller dybere, når du er inden for tre mætningsgrupper fra ikke-dekompressionsgrænsen, altså fra det sorte felt, eller når du dykker til det sorte felt på din tabel, så skal der holdes sikkerhedsstop. Sikkerhedsstoppet foregår typisk på den måde, at man svømmer op til de 5 meter, og så holder man 3 minutters pause. I mange tilfælde, når man er ude på dykkerstederne, så er det jo muligt ikke bare at ligge stille, fordi det er der ingen grund til, men så kan man følge bunden i mange tilfælde, og så laver man et dyk op på 5 meter også, som varer 3 minutter, inden man fortsætter til overfladen. Det var lidt omkring sikkerhedsstop. Nøddekompression. Jamen, nøddekompression gør man, at hvis man ved et uheld skulle overskride sine tabelgrænser, så skal man nøddekomprimere. Det er vigtigt, at man husker de her regelsæt. Hvis ikke man kan huske det, og når I sidder i quiz-situationen eller i eksamenssituationen, så husk på, at det står bag på tabellen. Men hvis så frem til du overskrider din ikke-dekompressionsgrænse med 5 minutter eller mindre. Så går du op på 5 meter vand og laver et sikkerhedsstop på 8 minutter, og så dykker man ikke lige de næste 6 timer. Hvis man derimod overskrider med mere end 5 minutter, så går man op på 5 meter, holder et sikkerhedsstop på 15 minutter, eller så lang tid din luft den rækker, og så dykker man ikke de næste 24 timer. Det her skulle du selvfølgelig gerne undgå, fordi du følger den plan, du har lavet, før du går i vandet. Så når du har planlagt dit dyk, så er det x antal minutter på bunden inden for grænserne, og så stiger du selvfølgelig op og laver dit normale sikkerhedsstop. Det her det er tiltænkt til nøddekompression, når man har overskredet grænserne.
forhold mellem dykning i bjerge. Hvis du nu fik muligheden at komme for eksempel til Schweiz og skulle dykke i en højtliggende sø, altså en sø, der ligger over 300 meter, så kræver det speciel træning. Der er nogle konverteringstabeller, hvor man kan konvertere dybden til den givne højde, og det kræver altså noget ekstra træning. Så al den dykning, du bliver undervist i her, det er dykning under 300 meters højde. Nå, vi skal forhåbentlig også ud at rejse, når vi lærer at dykke. Og der er nogle retningslinjer, som man skal huske. Har du haft et dyk på din ferie, så vent da 12 timer, inden du sætter dig ind i en flyver. Hvis du har haft mange gentagne dyk på en hel dykkerferie, du har været på liveaboard-tur, været ude på en båd og bo og dykket 3-4 gange hver dag i løbet af en uge, så er det vigtigt, at du holder minimum 18 timer. Det er regelsættet. Prøv at forestille dig, at du sætter dig ind i en flyver ganske kort tid efter, du har dykket. Så bevæger du dig op i højden, og dermed bliver det omgivende tryk væsentligt mindre, end det er på havoverfladen. Og dermed kan du påvirke, at du får trykfaldssyge. Og prøv at forestille dig de omkostninger, der vil være, hvis piloten skal lande dit charterfly på halvvejen hjem til København. Det er en rigtig bekostelig affære. Så derfor husk altid, et dyk på en ferie, så venter man minimum 12 timer, før man sætter sig ind i flyveren. Flere gentagede dyk eller dybere dyk, så er det 18 timer. Vi skulle også have den her tabelopgave, som jeg nævnte i introen. Her, den er lidt speciel. Vi skal prøve at finde en minimum overfladetid. Lad os antage, at vi har planlagt to dyk. Det kunne være Vaporaret ud i Lillebælt. Vi skal dykke til 18 meter, og det vil vi gerne gøre to gange. Så 18 meter i 41 minutter, hvordan gennemfører vi de to dyk? Hvor lang tid skal vi være på overfladen for at have tid nok imellem de dyk? Det kan vi regne ud ved brug af vores tabel. Hvis vi kigger på vores tabel og siger, 18 meter i 41 minutter, så vil vi blive p-dykker. Det er det første resultat, vi skal finde og sætte ind i den lille boks i vores tabelopgave. Det næste felt, det er der, hvor vi skal skrive tiden, men den kender vi jo ikke. Så derfor går vi videre til tabel 3. Og på tabel 3, der kigger vi under p og går ned til 18 meter. Der får vi to felter. Vi får den resterende nitrogentid, som er 41, som vi har med fra sidste dyk. Men vi får også 15, som er den tid, vi må dykke, når man er p-dykker. Og da vi skulle være der i 41 minutter, så er det jo ikke nok. Så følger man den blå linje, ud til man finder 41. Og det vil du gøre ude i C. Okay, så skriver du C i den lille boks. Nu kan vi nemlig finde ud af, hvad tiden er imellem P og C. Så når vi kigger på tidstabellen igen, tabel 3, så går vi ind ved P og følger den ud til C, og så vil vi opdage, at det er en time og 17 minutter, vi skal være på overfladen, hvor vi kan spise vores madpakke, inden at vi går i vandet igen. Læg mærke til ordvalget. Det er minimum overfladetid. Så derved, at når vi sætter et minimum overfladetid ind, så vil vi også dykke til grænsen på dyk nummer 2. Så det kan godt være, at den tid skal udvides, når vi skal lave det reelle dyk. Men for at ramme og regne det her minimum overfladeinterval, så er det den her måde, vi gør det på. For at gøre opgaven færdig, så finder vi ud af, at når under C på vores tabel 3, der har vi også to felter, hvor der står henholdsvis 15 og 41. Det var de 41 minutter, vi må dykke. Men vi skal huske at lægge de 15 til. 15 og 41 lagt sammen, det giver 56. Og så kigger vi igen på vores tabel 1. 18 meter i 56 minutter, så kommer vi ned på det, der hedder den ikke-dekompressionsgrænsen. Det er et sort felt. Vi skal huske at holde sikkerhedsstop. Men vi skal også huske, at hvis vi skal lave et ekstra dyk den dag, da vi er ramt i W, så skal vi minimum holde en time på overfladen. Så sådan finder du minimum overfladeinterval på din dykkertabel.
Det er egentlig ganske nemt at have med at gøre. Dykkercomputer. Hvad kan dykkercomputeren gøre for dig? Dykkercomputeren er et avanceret stykke udstyr, som kan måle henholdsvis den dybde, du er på, men også på den tid, du har været under vand. Det vil sige, at dykkercomputeren, når du dykker ned til for eksempel 18 meter, og har 3 minutter af dit dyk dernede, men resten af dykket foregår op på 12 meter vand, så finder dykkercomputeren ud at regne ud, hvordan din tid skal udvikle sig. Og det betyder jo, at når du fjerner dig fra 18 meter og går op til 16 meter eller 12 meter, så vil tiden udvide sig, og du vil få længere dykkertid. Det er det, dykkercomputeren kan. Så når vi ligger og dykker ude, for eksempel på ferier, jamen så kan man dykke væsentligt længere, end dykkertabellen tilbyder. Fordi den tilbyder kun at finde én dybde og én tid. Dykkercomputeren den afrunder alle, både meterne, men også tiden på den enkelte dybde. Og det gør computeren til et rigtig brugbart værktøj. Så kig ind i butikken. Kig her på siden. Der er rigtig mange muligheder for at købe dykkercomputer. En dykkercomputer koster i dag ca. 1600-1700 kr. Som noget af det billigste. Og så helt op til 10.000. Så har du behov for mere info, skal du være velkommen til at skrive her i chatten. Så skal jeg nok svare på dine spørgsmål. Håber du blev hjulpet godt igennem. Hej.